Hej alle sammen. Her kommer lige en lille hurtig instruktionsvideo til min lille medicinpose, som jeg har lavet i dag. Den her medicinpose, den er ikke noget særligt kryptisk overhovedet. Den fungerer simpelthen således ved, at snoren er trukket igennem 2 huller foran, så den lige kan komme over hovedet. Og fordi at den går igennem posen heroppe i toppen, så er der jo ikke rigtig noget, der kan ryge ud af den. Så og hvis man skal åbne den, så spreder man den bare og trækker snorene til siden. Og så kan man jo tage sit indhold op. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har syet den. Jeg har glemt, hvad de hedder, de her søm. Men det er, hvor man kører ind igennem, og ud, og ind igennem, og igennem. Nej, jeg viser det lige om lidt. Og så har jeg jo bare tegnet på den med postkartusser, fordi det er jeg helt vild med. Og det er jo fuldstændig underordnet, hvad for en perle man bruger. Det er jo, hvad man lige har liggende. Nu var jeg heldig, at jeg havde sådan en blå perle her. Men det kunne også have været en træperle. Det ville også have været mega flot. Eller en hvilken som helst anden perle af noget, man godt kan lide. Eller også bare en knude. Men det første, jeg har gjort, det er, at jeg har fundet min saks selvfølgelig. En hultang. En kuglepen. Og et lille stykke læder, jeg fik af min mor for ikke så længe siden. Så har jeg bare tegnet 2 stykker læder på den størrelse. Jeg skriver lige, hvor brede og hvor lange de er. Fordi det synes jeg egentlig passer meget godt. Der kunne godt være mere i min medicinpose, ud over det lille grønne hjerte. Og det ved jeg også, det kommer der til at være på et tidspunkt. Og så kommer den op, og der kommer noget andet lige, hvad jeg lige har brug for. Så har jeg sat prikker hele vejen rundt der, hvor jeg gerne vil lave huller. Og så begynder jeg egentlig bare at lave huller. Og når jeg har lavet huller, lægger jeg den oven på den anden. Tegner prikker igennem de huller. Prikker huller med min hultang. Og så forklarer jeg videre. Og selvfølgelig, ja, yderside mod yderside, glat side mod glat side, fordi det er den glatte side, jeg gerne vil have ud. Hvis man vil have roskindssiden ud, så vender man den om, når man tegner, bare så der ikke kommer streger på ydersiden. Nu gjorde jeg det alligevel forkert. Nu kom der streger på ydersiden. Det er lige meget, for jeg klipper det væk.
således. Så skal det sys. Så lægger jeg bare de to sider sammen. Og jeg har taget sådan en vokset bomuldssnor. Det kommer jo også lidt an på, hvad man har af forskellige ting. Det kan også være, at der er nogen, der har noget lædersnor eller noget andet snor. Det synes jeg ikke lige, det var ikke det, der var det vigtigste for mig. Nå, men jeg syr selvfølgelig ind igennem de to første huller. Man kan se nogle af jer, der er vildt gode til at sy og ved præcis, hvad det er, jeg laver. Men jeg er ikke særlig god til at huske sådan noget, så. Og så tager jeg et langt stykke snor igennem. Så jeg ved, jeg har rigeligt til at komme hele vejen rundt. Klipper det af. Et lille stykke. Jeg har lige sådan en snip her hængende. Den låser jeg lige om lidt. Nu har jeg så kørt ind igennem en gang. Så kører jeg rundt og ind igennem fra ydersiden i det næste hul. Sådan der. Trækker den hele vejen igennem. Kom jeg lige på den forkerte side af den der. Det er skidesvært det her. Sådan der. Og så tager jeg den op igennem. Og så skal jeg lige have den der løse snip der ned igennem, fordi så bliver den nemlig lige låst. Trækker til. Og så kommer der sådan en lille, undskyld mig, sådan en lille kryds der. Så går jeg videre til det næste hul. Trækker den igennem fra forsiden af. Hver eneste gang jeg syr, så er det fra forsiden. Og tilbage igennem den, jeg lige har syet. Og trækker til. Lige om lidt, så begynder det at give mening. Jeg pauser lige. Ja, hvis der var nogen af jer, der er lidt listige, så har I nok opdaget, at jeg havde kommet til at springe et hul over på bagsiden, så det var jeg altså nødt til lige ret. Men indtil videre ser det sådan her ud. Så har jeg i gang med at låse den snor her. Og den tager jeg lige og giver et hul mere, og så klipper jeg bare resten af, når jeg er færdig med at sy den. Så ind igennem fra forsiden. Træk lidt til. Og op igennem stinget. Og fik jeg lige en lille knude på den der. Det var ikke meningen. Sådan der. Igennem fra forsiden. Og op igennem stinget på forsiden igen. Igennem fra forsiden. Træk til. Op igennem stinget fra forsiden. Eller på forsiden. Og så videre. Man kan også bare rige den, hvis man har lyst til det. Der er ingen, der siger, at det skal syes med de her sting, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Det er sjovt, som den gerne vil lave knuder lige nu.
Så er vi snart færdige. Så er det sidste hul. Og der gør jeg lidt det samme som i begyndelsen. Altså jeg låser snoren ned igennem de andre sting. Jeg er ikke klar over, at det er den bedste måde at gøre det på, men det var den måde, jeg synes, at jeg vil gøre det på. Så det er sådan set bare lige at køre ned igennem de andre sting et par gange, til den er så langt nede, at den ikke bare lige glider op i hvert fald. Og så kan man jo give den en lille bitte klat lim, eventuelt, hvis man er lidt i tvivl, om den kunne finde på at løbe ud. Og så er det bare lige at klippe dem. Ja, det kunne jeg måske godt have gjort lidt bedre. Men således. Så skal vi have lavet hullerne foran. Jeg kan godt lide at gøre ting på øjemål. Det er bare sådan noget, jeg gør. Så jeg tænker, det her det er nogenlunde i midten. Jeg tegner 2 prikker. Og tager min hulsang. Sådan. Og nu, når jeg lige tænker mig om, så må den egentlig godt lige være et hul større end de andre, fordi det er en lidt tykkere snor, at man bruger der, hvis man har lyst i hvert fald. Jeg skulle i hvert fald have lavet den anden et hul nummer større, fordi det var lidt svært for mig at trække den brede snor igennem, uden at travle den lidt. Så, når de 2 huller er lavet, så tjekker jeg lige, skal den klippes lidt til? Ja, yeah, skal den faktisk. Så den er lidt pæn. Dut. Og så er det jo bare den snor, man gerne vil have rundt om halsen. Nu har jeg lige et sidste stykke liggende. Det er lidt for langt, så den behøver ikke at være længere end til lige under brystet, synes jeg. Det kan også være, at man vil have den højt op at hænge. Altså, det er jo, hvad man har lyst til. Så jeg tænker, at det her det passer godt til mig. Eller hvem der nu skal have den. Sådan. Så er den ene ende af snoren igennem det ene hul. Og naturligvis den anden ende af snoren igennem det andet hul. Sådan. Så er der indtil videre en lille medicinpose med snor. Så pauser jeg lige en gang. Så, jeg skulle lige have et lys, og jeg skulle lige have en perle. Jeg har fundet sådan en fed, ja, grøn er den egentlig, men også lidt perlemor-agtig, så den skifter lidt. Den vil jeg prøve at se. Jeg er lidt usikker på, om den har et stort nok hul til, at mine snore kan komme igennem. Og fordi det er sådan noget lædersnor, som er bundet om en bomuldssnorkerne, så går de meget nemt i stykker ude i spidsen. Så sådan en lille trick, som jeg prøvede før, som jeg synes virkede lidt, det var lige at døbe det i noget stearin. Og nuller det ind i det. Ja. Det hjælper ikke rigtig noget at brænde det, fordi det er bomuld det hele. Nå, lad os prøve. Se om jeg er heldig. Det er ikke super nemt. Man skal have en perle med en rimelig god størrelse hul i. Men nu prøver jeg.
det gik ikke. Den var nok lige lille nok. Nu må se om min anden perle her, den bedre kan gå. Sådan er det jo, når man skal vise det for andre. Jeg ved ikke, hvordan jeg fik de andre på. Det gjorde jeg altså. Okay, den er simpelthen for tight inde i midten. Det er jo lidt det, der nogle gange er med sådan nogle perler. Jeg er nødt til at finde den. Nå. Tredje gang er lykkens gang, som man siger. Jeg måtte i gemmerne og finde en anden perle, så det blev sådan en ret speciel grøn perle her. Glasperle. Men grøn har jo også en masse gode egenskaber. Det er jo blandt andet hjertechakraet. Så jeg tænker ikke, det er nogen skade til med en grøn perle. Jeg ville nok have valgt en anden farve snor end lige brun til en grøn perle, men nu er det det, jeg lige havde. Det kunne måske have været flot med en hvid snor til. Så binder jeg sådan set bare en knude på ude i spidsen. Og lige sørge for at trække den godt til. Sådan. Og så kan man jo udsmykke den, som man har lyst til, hvis man har lyst til det. Men så nemt kan det gøres. Og ja, det er jo kun fantasien, der sætter grænser. Det er bare, der er ingen grund til at gøre det alt for svært for sig selv. Men nogen er måske super fix på fingrene og kan lave alt muligt. Jeg ville have haft frynser på, men det kunne jeg sgu ikke lige helt ud af. Der er også nogen, der sætter små fjer på nede i bunden hernede. Det kunne man også, men jeg vil gerne have min på hele tiden, og så går de i stykker, de der fjer der. Så jeg synes bare, det passede rigtig godt, og den var forholdsvis simpel. Så håber jeg, at det var instruktion nok til jer. I er sikkert skide gode til det der. Og om ikke andet, så bare tak fordi I fulgte med. Jeg glæder mig til at se jer. Hej hej!